Vores selvvalgte værk er Den, som blinker er bange for døden af Knud Romer. Forfatteren til bogen er Knud Romer, og titlen på bogen er Den, som blinker er bange for døden. Bogen er udgivet af forlaget Lindhardt og Ringhof A/S, herunder ved noget, der hedder Atene. Bogen er udgivet i år 2006, og bogens omslag er lavet af Jeanne Betak, hvor at fotografiet er taget af Jan Søndergaard. Ja, så lige et hurtigt resumé. Bogens hovedperson hedder Knud, ligesom forfatteren. I bogen er der også hans mor og hans far, og hans farfar og farmor Karen, Papa Schneider og mormor Lydia. De bor i Nykøbing Falster, og moren hun er fra Tyskland. Hele bogen den handler sådan om overlevelse og udelukkelse eller ekskludering af Knud på grund af hans mors hjemland, som er Tyskland. Hele bogen det er erindringsstykker fra hans opvækst, så derfor kan det godt være lidt rodet i sin fremskrivning, fordi altså, vi hører sådan baggrunden, og vi hører nu, så den er lidt rodet. Hvis vi kigger på parateksten og herunder periteksten, så kan vi se på forsiden, at noget af det første, man lægger mærke til, det er, at der står roman. Så vi tænker ligesom, at det er fiktion, det vi skal læse. Samtidig så kan vi også se, at servietterne på bordet her danner det her hagekors, som ligesom kan perspektiveres til morens oprindelse fra Tyskland og hele 2. verdenskrig. Herudover, hvis vi kigger på epiteksten, så kan vi se på bagsiden af bogen, at der er anmeldelser af bogen fra blandt andet Weekendavisen, Kristeligt Dagblad og Politiken. Ja, og så har vi også som fakta, fiktionskoder og kontrakt. På forsiden står der roman, og det hensyder ligesom til, at vi skal læse en fiktion. Så vi har ligesom den her fiktionskontrakt om, at alle personerne og stederne og alt er sådan fiktivt, ja. Og så har vi det her performative biografisme, hvor at det ligesom handler om, at han iscenesætter sig selv, og han skriver om sig selv. Og så kan han godt påtage sig den her offerrolle i historien, fordi vi hører ligesom ikke rigtigt, hvorfor de andre, altså hvorfor han bliver mobbet. Vi hører om ham, og hvor ondt det, altså hvor meget han føler sig udenfor. Og i den her historie, så er der også rigtig meget forskel på den indre og den ydre karakteristik af de forskellige personer. For der er nogen, der bliver beskrevet på begge dele. For eksempel hans far, som vi får at vide er høj og tynd, og han er har meget orden på tingene. Hvorimod ham selv, der får vi ikke så meget at vide, hvordan han ser ud, men mere på hvad han føler og ja, hans følelser. Ja. I vores diskussion har vi valgt at diskutere grænserne mellem fakta og fiktion, og hvor meget man ligesom kan tillade sig at skrive. Der er den her meget hårfine grænse mellem, hvornår man skriver fakta, og hvornår man skriver fiktion. Og vi har fokuseret meget på det her med de materielle og de immaterielle objekter, forstået på den måde, at vi i hvert fald synes, der er rigtig stor forskel på, hvis nu man som for eksempel det her eksempel med Knud Romer, at man giver udtryk for, at man skriver fiktion, men at der så kommer noget fakta ind over. Og så er der altså rigtig stor forskel på, om det har med materielle objekter at gøre, som f.eks. byer og egenavne, hvorimod at hvis det er sådan immaterielle objekter, som for eksempel hans eget navn og hans forældres rigtige navne, at der er meget stor forskel på, hvordan man i hvert fald som læser opfatter det. Ja, og der er også den her meget ensidige opfattelse i, at vi kun hører, hvad han har oplevet, og vi hører ikke rigtig sådan omkring mobberne, eller for eksempel, vi hører ikke rigtig om
hvad hans mor føler om det hele. Det er ham, vi hører om, og derfor kan det godt give sådan lidt en subjektiv opfattelse af, hvad der er sket. Så vi ved kun, hvad han mener om tingene, og det kan godt give lidt provokation, fordi at han kunne godt have valgt at have skrevet den her fiktion og hans historie med nogle andre navne. Altså, vi ved jo for eksempel ikke, hvem Jesper er, så vi kender ham ikke. Men han har ligesom valgt at bruge de rigtige navne og pålagt de her personer en eller anden personlighed og en historie, som kan være, at det overhovedet ikke er rigtigt, men det ved vi ikke. Så vi ved bare, at hvad det er, han siger. Samtidig så, i og med, at King Romer, han skriver, at det er en roman, altså at det er fiktion, og han så bruger det her faktaundervejs også. Så i og med, at han skriver nogle faktiske hændelser, så har han ligesom retten til enten at overdrive eller underdrive, i og med, at han har givet udtryk for, at det er fiktion, han skriver. Så det kan også have en stor påvirkning på hele sådan historien og hele bogen, i og med, at han ligesom har retten til at måske overdrive nogle af de handlinger, som han beskriver og som han skildrer i bogen, i og med, at han ligesom har givet udtryk for, at han skriver fiktion. Ja. Og så for lige at konkludere, så kan vi konkludere, at der er en meget, meget fin grænse mellem fakta og fiktion. Og det kan altså godt give bagslag, hvis man vælger at overskride den, eller man ikke holder sig inden for de her grænser, som ligesom er optrukket.